Hej, Tyre! Så blev det juli måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle øh, kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning, og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning, så skal du sende mig en besked, og så finder vi ud af det. Den her læsning, den er til Tyre, Sol, Måne og Ascendant. Og som jeg altid siger, vil jeg altid anbefale dig at se dit måne- og ascendantegn for nogle måneder, vil de altså resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Når det så er sagt, så vil jeg også lige øh, reklamere for, at hernede i hjørnet, der er der en rød boks, hvor der står abonner. Hvis du klikker på den, så får du altså nyhedsfeed hver eneste gang at jeg poster en ny video. Så er du altid med på beatet, når øh, din klaverjant Vicky Råt er på banen igen. Øh, <tryk> når det så er sagt, så lad os komme i gang, fordi. Fordi der sker, der sker rigtig meget i tyrens liv lige nu. Det er som om, at du kommer fra en tid, hvor det virkelig har været stejlt, hvor det virkelig har været op ad bakke, og hvor det virkelig har været som at bestige Mount Everest. Det har, det, du har ikke rigtig lykkes med noget som helst, og, og, øh, og, og hverdagen har bare været lidt tung og sej og slide i. Det kan også være, at du starter måneden i de her energier. Det er i hvert fald ikke sådan, det kommer til at fortsætte for dig. Det gode er også, at når vi har de 10. 10 det er det sidste kort i den lille arkana i uh, Tarot. Og, uh, og når vi uh, flytter os videre til næste kort, så kommer vi altså op i hofkortene. Og hver gang at der går et ryg fra den lille arkana til, til en anden arkana så er der en transformation i gang. Så, så vid, at, det, at, at du går fra, at det har været en sløv, en sej og en tung periode, til det begynder at lysne sig. Til at du kan, kan mærke, hvordan at tingene letter sig. For det er som om, at, at, at tankerne har kørt i ring. Øh, du tænker rigtig meget. Øh, og der er ikke noget galt med at tænke, men når, når, når vi har de otte svær, så kører vi i ring. Så det er paranoide tanker, det er, vi, kan, vi kan se alle spøgelserne i skabet, vi, kan, vi tør næsten ikke at, at rokke med ørerne, fordi vi kan godt forestille os, hvor slemt det kan gå. Og det gør os handlingslammede, og det gør altså, at vi ikke tager de beslutninger i vores liv, som vi i virkeligheden har brug for. Så, så, så det gør altså også, at du har siddet fast, du har været fastlåst, du har været fastklemt i en situation i længere tid, som du har haft svært ved at komme ud af. Men det gør du her i juli måned. Du har også været i tårnet, og tårnet kommer med transformation, men, men under under den her transformation og som den her transformation ligesom får manifesteret sig så er der altså et lille skridt i dit indre det er ligesom om at du er nødt til lige at og en tur ned under guldbrederne inden du ordentligt kan kan rejse sejlene og vise hele verden hvor fantastisk et menneske du er så det, det er lige fra den ene yderlighed til den anden men nu har jeg også fortalt det værste, og det var måske i virkeligheden også slemt nok. Øhm, fordi du får to svær, og to svær kommer med en beslutning, du skal tage. Øh, det, er en, det er en beslutning, der er svær at træffe, og, og det er ligesom om, du ikke tænker klart. Du ser ikke klart. Du, du føler dig handlingslammet. Og, øh, øh, og, og, og det er lidt ligesom om, at du, øh, du famler i øh, i blinde i forbindelse med at, øh, at, at træffe det her valg. Det, der egentlig er vigtigst, når du skal tage øh, en beslutning om at komme videre i dit liv, så handler det om, hvad er det egentlig, du gerne vil videre til? Altså, hvad skal dit fokus være? Hvad er dit mål? Er det øh, at opnå flere, og jeg kan lige vise kortet tre stave her, er det at opnå flere øh, kunder i, øh, i din virksomhed, i din forretning? Er det, øh, er det at få nogle flere eller færre arbejdsopgaver på, øh, på arbejdet? Er det øh, at finde kærligheden? Er det, øh, det drømmedobet? Er det drømmerejsen? Øh, you name it, men hvad er det dit fokus er lige nu? Altså? fordi nu har det været en svær tid, og nu begynder, nu begynder solen at skinne på dig, nu begynder energierne at shine på dig. Det bliver, du, du går ind i en, i en periode med mere kærlighed, med mere overskud og med, med, med lethed i, i sjælen, men det er rigtig vigtigt, at du har et fokus, så hvad er dit fokus? Er fokus på at få nogle flere penge i kassen. Er fokus og at, at få kroppen i fit to fight skulle jeg til at sige. Er det er det at, at kassere cigaretterne. Er det at hvad hedder det, arbejde noget mere, så du kan komme på den her drømmerejse? Find ud af hvad er dit, hvad er dit mål, hvad er dit fokus og så og så sæt, sæt dine øjne efter det og tage beslutninger om at det er det du vil. Det er det du vil vil sætte din, din tid og energi på. Du har Justice-kortet, så, så, så står, du, øh, øh, står du med nogle juridiske anlægner lige nu. Øh, måske du har ansøgt om øh, øh, boligstøtte, boligsikring. Det kan være, at du har øh, øh, bedt om skilsmisse, eller har øh, har adopteret et en kat eller øh, you name it papirarbejde altså så ved at det, at det er altså i juli måned der kommer en afgørelse og den afgørelse kommer til at, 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 at gå din vej Øhm, den hjælper dig i hvert fald med at få den her afklaring, den hjælper dig med at få den her balance på vægskoden, fordi det er altså også noget der har rodet i dit indre. Øhm, så måske du har, øh, har har været i retten og skulle forsvare dig selv. Øhm, og øh, øh, så ser jeg altså at øh, at du kommer øh, du kommer ud med en mindre, <laughs> med et mindre slag over næsen. End, end, hvad du havde forventet. Så, så, så det er noget, der kommer... Øh, du, bliver, du, bliver, positivt overrasket, <laughs> hvis, ellers, hvis ellers, jeg kunne få tingene over tungen. Altså. Øh, <clears throat> Stavnes S. stavenes S. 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 kommer med, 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 nye energier. Med dine grundenergier. Det her med, at du føler dig balanceret. Du føler dig... Grounded, du føler dig i ét med dig selv, og når du er det, så kan du ligesom åbne nogle nye begyndelser, åbne nogle nye døre til et nyt eventyr. Så hvad er det for et eventyr, du skal starte? Er det nyt studie? Er det ny kærlighed? Er det ny bolig? Nyt arbejde? you name it. der er i hvert fald mange ting på tegnebrættet, og jeg ser altså også det her med, at der er nogen sjæle derude, der er særlig kreative, der bliver virkelig malet nogle malerier, og tegnet nogle billeder, keep on the good work, øhm, hvad hedder det, fordi det, det er altså også med til at og, og fordøje den, den periode du lige har været i som har været enormt svær og så begynder du at rykke dig stavenes knæk så begynder du at flytte dig mod bedre tider mod, øh, mod den nye der skal til at ske fordi du har håh, du begynder at rykke dig ud mod kærligheden og kærl kæ vi jeg kunne ryste med det rigtige kort her og kærligheden de tre bærer venter altså øh, øh, venter lige rundt om hjørnet så øh, så fokuser på det, der styrker dig. Fokuser på det, der, der giver dig øh, velbehag og balance i din krop. Øh, og så kan du begynde at tage små skridt mod forandringer. Og de her forandringer bringer altså kærlighed med sig. Det bringer glæde øh, med sig. Og, og der er altså også der virkelig er fokus på, øh, på, på fest, øh, sjov, ballade, høj musik grin, øh, fnis, skål. Og så er der altså også øh, The Lovers, og The Lovers er soulmate-kortet. Det er altså... Øh, jeg ser altså ikke, at det er en, en sjælepartner, sådan rent kærlighedsmæssigt kommer ind, men en venskabelig partner, som, som i den grad øh, hjælper dig igennem den her periode, som, som, som du har været i, hvor, hvor det, fordi det har virkelig trukket tænder ud, men, øh, men, men du er ikke alene. Altså, ja, og for, og for nogle der ser jeg, altså den her, den her venskabelige relation, den her sjælepartner, den her dybe, dybe connection, den altså udvikler sig med tid øh, til noget, der, øh, der kunne blive rigtig, rigtig fint. Øh, så, øh, så, så tag den i dit, øh, i dit hjerte, kære tyer. Jeg har trukket nogle kort og du har fået, øh, der viser sig en vej. Så universet hjælper dig altså med at, øh, øh, at vise, hvilken retning det er, du skal gå hjælper dig med at, øh, at finde øh, dit fokus. Og, øh, og så har du fået kortet at lægge din fortid bag dig og lukke nye muligheder ind. Så, øh, så så glem alt om det, der ikke fungeret for dig. Glem alt om det, der har såret dig, alt det, der har slidt dig ned, alt det, der der ikke har fungeret. Øh, luk døren. S Sig pyt, altså. Øh, og så, og så giv, det, giv slip på det, så du kan komme videre. Og øh, så har du fået kortet Liberty, og Liberty handler om frihed. Så det er altså også juli måned, hvor du i den grad giver slip på det, der var, for at åbne op for det, der kommer. Og, øh, og, og, og hele den her tilgivelsesproces øh, løsner altså nogle gamle sorg på sjælen, øh, som, øh, som i den grad... Gør at du kan smide den her rustning Og du kan smide uh, det her forsvar Som du har sat op for dit, uh, for dit hjerte um, og, og det gør altså at du rykker dig um, Og så har du fået kortet listen Lyt Lyt til hvad der bliver sagt til dig Lyt til hvad, dit, hvad din krop fortæller dig Lyt til din intuition Til din mavefornemmelse Eller til fuglene jeg ved ikke, om du kan høre alle fuglene i min baggrund her, men øh, nu bor jeg jo oppe på 10. sal, så. Øh. Men lyt, der er nogen, der prøver at fortælle dig noget. Kære tyr. det var, hvad jeg havde til dig i denne omgang. Tusind tak fordi du så med. Tak, fordi du deler, liker og kommenterer mine opslag. Det gør mig så glad. Også selvom jeg ikke altid er lige god til at få, øh, få besvaret øh, beskederne. Øh, skriv til mig, hvis du ønsker at få en læsning. Og ellers, så vil jeg sige tak, fordi du så med. Og vi ses i næste måned til en ny læsning. Hav det godt. Hej hej.